BOPA-film optager film om soldater og sabotører, især fra 2. verdenskrig, og derfor er vi selvfølgelig også meget interesseret i, hvad der skete med de af vores kammerater, der endte i koncentrationslejre, og derfor denne lille film. Min gode ven, KZ-fange D25674, fortæller, at der hver dag blev hentet 200 jødiske kvinder til gaskammeret i KZ-lejren Stutthof. Pave Benedikt den 16. beskytter de bisper, der mener, at dette ikke passer. Her ser vi et billede af gaskammeret i Stutthof, som sagt blev brugt hver eneste dag, og i perioder var der altså 200 jødiske kvinder, der blev myrdet i dette rum hver eneste dag. Paven Benedikt den 16., som ses her, er begyndt at rehabilitere forskellige præster, og det gør han faktisk i modstrid til de paver, der har været siden 2. verdenskrig, for de paver, der var der, tog afstand fra pavernes holdning, Vatikanets holdning til koncentrationslejrene under 2. verdenskrig, hvor de ikke ville fordømme dem. Men den nuværende pave, han har gør noget andet. Paven Benedikt den 16. har rehabiliteret biskoppen Williamson, der benægter holocaust. Biskoppen mener også, at Israel har brugt de 6 millioner jøder, som døde i de tyske koncentrationslejre, til i dag at presse penge af Tyskland. Biskoppen mener, at der ikke fandtes gaskamre. Her igen et billede af gaskammeret i Stutthof. Det er taget fra en anden vinkel, og vi skal lægge mærke til den ovn foran, hvor man kom det aktive stof, hydrogensyre, ned i, for det kunne blive varmt nok, så det kunne virke hurtigere. Der var en dør i hver ende, og der var som sagt 50 mennesker i gaskammeret. Nogle af de katolske bønner, man bruger i gudstjenesterne, har haft et racistisk præg, og det har paverne efter 2. verdenskrig fjernet en del af. Men den nuværende pave, han har tilladt noget andet. Paven Benedikt den 16. tillader nemlig, at katolikkerne langfredag bruger den gamle latinske bøn, der siger, lad os også bede for jøderne, at vor Gud må oplyse deres hjerter, så de anerkender, at Jesus Kristus er alle menneskers frelser. Her er en tegning af gaskammeret i Stutthof. Vi ser, sådan hvor langt det er. Det er cirka 6 meter langt, og der er sådan en kanal indvendig, og der kommer først kommer røgen fra kullene, og så senere, når man kommer cyklon B, så er der sådan nogle gange, og så kommer cyklon B ud af kanalen, og så dør folk. Den skal helst være varm, for så dør folk meget hurtigt, og så bliver de heller ikke så forvredne, så er de nemmere at få ud. Her ser vi en af de beholdere til giftgas cyklon B, som blev brugt i gaskammeret i Stutthof. Det, der er meget kedeligt for os i Danmark, det er, at der er store sandsynligheder for, at cyklon B, i hvert fald grundmaterialet til det, blev fremstillet på de danske sukkerfabrikker på Lolland. I et brev til de katolske bisper i Tyskland hedder det, vores dages jøder er ikke bare vores ældre trosbrødre, de er snarere medskyldige i Guds mord. Så længe jøderne ikke vil bekende sig til Kristi guddommelighed og med dåben tage afstand fra deres forfædres skyld. Her har vi et billede fra Stutthof, Waldlager, eller koncentrationslejr, som det var. Det er på et meget tidligt tidspunkt. Fangerne byggede jo lejren, og der lå i den nordlige Polen. Ja, KZ-fange D25674 hedder i virkeligheden Karl Dester. Han sad som 19-årig, cirka halvandet år i Stutthof. Han overlevede og blev befriet af den røde hær
i foråret 1945. Citaterne, vi har bragt, viser, at paven kun anerkender den katolske Gud og ikke jødernes Gud. Paven mener, at alle nutidens jøder har ansvar for, at Jesus blev korsfæstet af den romerske besættelsesmagt i år 30 for ca. 2000 år siden. Pavens holdning fører til antisemitisme og gaskamre. Hvis I vil vide mere om Studthof, så har Karl Dester skrevet en bog fra Slotsgade til Studthof. Det er en fabelagtig god bog, og der vil I få mange flere detaljer, end vi kan bringe her. Bopafilm har også optaget en interview og en montage omkring Studthof med Karl Dester. Den varer ca. 80 minutter, og den kan også købes her. Bøger og film om den tyske besættelse af Danmark fra 1940 til 1945 og 2. verdenskrig kan købes over nettet hos www.permortensen.dk eller www.bopafilm.dk. Det er meget enkelt. Du bestiller dem, og vi fremsætter bogen eller filmen sammen med et girokort. Hej.